Hej, og velkommen til denne Eye for Talent tutorial. Noget af det, der kan være rigtig værdifuldt og lærerigt i Eye for Talents platform og Player Universe, det er den dialog, der kan være mellem trænere og spillere omkring et klip, og den refleksion, der så kan gå begge veje. Det, jeg vil prøve at fortælle i den her lille video, det er, hvordan det foregår, når en træner og en spiller går i dialog med klip, og hvordan der kommer mail-notifikationer til spilleren og træneren omkring de her kommentarer. Først og fremmest så har vi nu en spiller, der har afsluttet sin analyse. Derfor har træneren fået den her mail. Der står, at spilleren har afsluttet, og den er klar til gennemgang. Der står lidt hernede i bunden omkring, hvad det er for nogle færdigheder, der er blevet lavet klip på. Så kan jeg som træner gå ind og give min feedback direkte ved at trykke her. Og så kommer jeg ind på kampen. Når jeg så kommer ind på kampen, så vælger jeg, hvad for nogle klip, jeg gerne vil se. Hvis jeg trykker vælg alle her, så får jeg den mulighed over i højre side, at jeg kan se alle, afspille alle de valgte, eller jeg kan afspille de to, hvor der er kommentarer fra spilleren. Jeg vil gerne afspille dem, der er kommentarer fra spilleren, og gå i dialog med ham omkring dem. Så kommer jeg ind og kan se her, at der ligger to klip her over i højre side. Det første går i gang her. Det handler om attitude, hvor spilleren har markeret og viser en god attitude og skrevet, viser en god attitude, efter modstanderen går hårdt til mig. Jeg afspiller klippet for lige at se, hvad det drejer sig om. Måske der er en duel her, der bliver gået lidt hårdt til den. Pauser den, og så svarer jeg simpelthen spilleren på det her klip. Skriver der. Ja, det er lige præcis det, vi talte om sidst. For at understøtte spilleren i hans kommentarer, og samtidig referere tilbage til noget, vi har talt om tidligere. Trykker OK, og så ligger min kommentar så på samme klip som spilleren. Og hvis jeg så folder den ud ved at trykke på pilen her, så kan jeg se kommentartråden og den dialog. Så er der et klip mere, som jeg også gerne vil gå ind og give min feedback til spilleren til. Trykker på play. Kommer ind på det her klip. Afspiller den så, og når jeg så har afspillet den, så vil jeg gerne svare på det her også. Der skriver jeg så her, at spilleren har skrevet, finder et godt mellemrum, men er ikke tilfreds med min første berøring. Jeg skriver så som træner, det er enig i, og så spørger jeg ham simpelthen, hvad kunne du have gjort for at gøre din første røring bedre. Jeg vil gerne fremprovokere en refleksion fra spilleren omkring, hvorvidt han kunne have gjort noget anderledes for at komme i en bedre position til sin første berøring. Gemmer kommentaren, og igen lægger den sig ind på samme klip i tråden her. Og for at spilleren så bliver opmærksom på, at jeg har skrevet de her kommentarer, så er det rigtig vigtigt, at jeg går op og trykker luk og submit, for i det jeg gør det, så bliver der sendt en mail til spilleren med information om, at jeg har skrevet de her kommentarer. Så spilleren kan hurtigt få besked om det og gå ind og læse det og svare. Det er så blevet skrevet nu, og nu bliver der så simpelthen sendt en mail til spilleren. Og den mail, den dukker op lige om et øjeblik, den kommer der. Den trykker jeg så på. Og så ser det simpelthen sådan her ud for spilleren. Træneren har valgt at dele sin kommentar på denne her kamp. Der er de klip, det drejer sig om. Så kan jeg som spiller gå ind og læse her og svare. Og så er det gode, at jeg simpelthen kommer direkte ind på loggen med de to klip her. Hvor jeg kan folde dem ud og se, hvilken dialog vi har haft indtil videre. Og så svare tilbage. Det var det for nu. Tak.